Ude i en skov, hvor der er gamle, krogede træer, der svajer i vinden, ligger der et hus i en lysning. I huset bor 3 bjørne, bjørnefar, bjørnemor og lille bjørn. Bjørnemor har lavet grød, men den er alt for varm, så de går en tur i skoven. Wup, wup, bjørnestyle, wup, wup. Ude i skoven er Guldlok i færd med at samle svampe, da hun kommer til bjørnenes hus. Hun er sulten og kan dufte den dejlige grød. Det dufter. Hun smager på dem alle. Ej, det smagte dejligt. Guldlok vil hvile sig i lænestolen og afprøver dem alle. Den er alt for hård til mig. Bjørnemors stol, Den er alt for blød. men Lillebjørns stol. Den passer. Ej, den gik i stykker. Nu er hun træt og vil tage en lur, men dobbeltsengen er alt for stor. Lillebjørns seng, den passer perfekt, Det er lige til mig. og snart falder hun i en dyb søvn. Bjørnene kommer hjem fra skoven, og bjørnefar siger, Der er nogen, der har spist af min grød. og bjørnemor siger, Der er også nogen, der har spist af min grød. og Lillebjørn siger, Der er også nogen, der har spist min grød, og der er ikke mere tilbage. så ser bjørnefar, at der er nogen, der har siddet i hans stol, Der er nogen, der har siddet i min stol. og bjørnemor ser, Der er også nogen, der har siddet i min stol. og Lillebjørn, Der er også nogen, der sidder i min stol, og den går i stykker. så går de ovenpå i soveværelset, og bjørnefar og bjørnemor kan se, Der er nogen, der har ligget i vores seng. og Lillebjørn kan se, Der er også nogen, der ligger i min seng, og hun ligger der stadigvæk. siger bjørnefar, det er længe siden, jeg har fået rigtig kød til frokost.